Goddag. Hej, goddag. Hej Anna. Hej. Hvordan går det? Det gør jeg. Bare fint. Nå, har du det godt i dag? Ja. Men jeg bemærker, at du er ikke bussebad. Så hvad er det er svært for dig, at du ikke er bussebad? Jeg kan godt klare sig. Du skal ikke blande dig. Jo, jeg vil det godt, jeg kan ikke blande dig med dig, men at måske at vi kan samarbejde. Og så vi kan hjælpe nogle ting. Og så at vi hurtigt overstået, at det stadig er en god oplevelse for dig og mig. Men jeg er bange for, at det falder ned. Det gjorde ondt i min knæ. Men der er ikke noget problem. Hele vejen vi kommer sammen med dig. Og så vi bare stille og roligt. Og så laver nogle lidt tempo, hvis det er okay for dig. Okay, jeg prøver. Okay? Ja. Så vi skal gå videre, ikke? Og så vi skal hjælpe dig, og jeg skal finde sådan nogle hjælpemidler. Okay. Så du ikke har ondt at gå ned og op og ned på trapperne. Okay, det lyder godt. Er det okay for dig? Ja. Så jeg kan komme igen, ikke? Ja, Så vi ses i morgen, ikke? Ja, vi ses. Tak. Hej.